Mia, tillykke med DM-guldet. Hvordan var løbet ude for dig? Jeg synes, det var et sindssygt godt løb. Det var meget hårdt til at starte med, fordi det startede med at gå opad, og så var det meget teknisk, hvilket vil jeg sige egentlig er heldigt nok for mig, for jeg er gammel mountainbike-rytter, så svingene kunne jeg godt tage sådan nogenlunde, men det var super fedt bare generelt. Og relativt hurtigt ved første mellemtid virker det, som om det er afgjort. Havde du egentlig også forventet det? Jeg vil ikke sige, at jeg havde forventet det. Jeg havde håbet det, men jeg ved, Mette, min holdkammerat, hun er også hurtig lige nu, og så har vi Ellen. Hun er også sindssygt, vi er alle sammen rigtig godt kørende, så det kunne blive lidt os alle sammen. Men du ender med at hente de fleste af dem. Hvornår går det op for dig, at okay, du bliver dansk mester i dag? Det gik først op for mig egentlig, da alle var kommet ind, fordi jeg kendte egentlig ikke mellemtiden. Jeg fik bare at vide, at jeg havde kørt en god tid, da jeg kom ind, men ja, igen, jeg manglede Mette. Så jeg kunne kun håbe, men ja. Og hvad betyder et DM-mesterskab på landevejen for dig? Det betyder sindssygt meget, især som førsteårsjunior. Jeg er sindssygt glad for det. Jeg synes altid, jeg har haft et godt DM, men ellers synes jeg, at jeg har været meget uheldig. Så nu havde jeg endelig lidt held med mig, så jeg er sindssygt glad. Og hvad er det egentlig, du satser på? Er det mountainbike, eller er det landevej? Lige nu, som det ser ud, så er det landevej. Og hvad er så næste mål for dig i karrieren? Det bliver EM, der kommer her om 2 uger, hvor jeg forhåbentlig kan køre nogle okay resultater. Er det så på enkeltstarten, eller er det også en samlet start? Det er svært at sige. Jeg håber lidt på begge, men jeg ved ikke, altså der er lidt bakker dernede, så nu må vi se. Håber du også, at det her det er med til at kvalificere dig til VM i Østrig? Man har lov til at håbe. Så selvfølgelig ja. Men når man er dansk mester, så skal man vel også køre VM, skal man ikke det? Det må landstræneren svare på. Det kan jeg ikke, men jeg synes, men nu må vi se. Tak for det. Tillykke med